Erhvervsuddannelse. Nu er det tid til at vælge af uddannelsescenter Holstebro har på 150 år været håndværkerskole og logistikoperatør, landmand, nator, få en kontoruddannelse og meget andet. Det er for dig, der vil bage, slagter eller noget helt femte. Gørne får styr på strøm og får træ. Og det er bare tre eksempler ud af rigtig, rigtig mange. Er du afsluttet folkeskolen, så skal du nemlig vælge uddannelse med det samme og